En hyggelig børnehistorie fra Hyggelige Børnehistoriers YouTube-kanal. I en lille by, gennem mellem høje bjerge og dybe skove, boede en dreng, der hed Erik. Erik var en nysgerrig og eventyrlysten dreng, der elskede at udforske den store verden omkring ham. Han tilbragte sine dage med at klatre i træer, fange insekter og lytte til de historier, som hans bedstemor fortalte om drager og de gamle dage. En dag, mens Erik var ude at lege i skoven, hørte han en underlig lyd. Det lød som en blanding af et brøl og en snorken. Erik var jo en nysgerrig dreng, så han fulgte lyden dybere ind i skoven. Til sidst fandt han en lille hule, og inde i hulen lå der en sovende drage. Dragen var ikke stor og skræmmende, som Erik havde forestillet sig. Den var faktisk ret lille og havde skæl, der skinnede i alle regnbuens farver. Erik var så fascineret, at han glemte at være bange. Han kravlede forsigtigt ind i hulen og satte sig ved siden af dragen. Dragen åbnede langsomt sine øjne og kiggede på Erik, og i stedet for at blive skræmt, vippede dragen med hovedet og lå venligt. Erik kunne se, at dragen var meget ensom. Den havde aldrig haft nogen at lege med. Fra den dag af blev Erik og dragen uadskillelige venner. De tilbragte dagene sammen med at lege i skoven, flyve højt op i himlen og lytte til de gamle historier, som Erik havde hørt om drager og andre spændende ting, der var i deres område. Dragen lærte Erik at holde godt fast, når han sad på ryggen, og de fløj rundt på eventyr. En dag fortalte Erik dragen en af de gamle historier, hans bedstemor havde fortalt ham. Historien fortalte om en skjult skat, der var begravet dybt inde i bjergene. Dragen kunne virkelig godt tænke sig at finde en skat, så de to venner besluttede sig for at tage afsted på et eventyr for at finde den skjulte skat. De pakkede en rygsæk med mad og vand og tog afsted mod bjergene. Vejen var lang og farlig, men Erik og dragen holdt sammen og opmuntrede hinanden. Selvom de mødte mange underlige dyr, de ikke havde set før, og det var lidt farligt, så var de ikke bange, for de havde jo hinanden som bedste venner. Til sidst nåede de frem til et stort mørkt hul, som ifølge historien skulle føre dem til skatten. Erik og dragen tændte deres fakler, og de kravlede forsigtigt ind i hullet. Hullet var fyldt med edderkopper og spindelvæv og flagermus. Men Erik og dragen var ikke bange. De vidste, at de skulle finde skatten sammen. Efter en lang og besværlig tur gennem hullet, nåede de frem til et stort kammer. Og inde i det her store kammer, der stod der en gammel kiste. Erik og dragen åbnede forsigtigt kisten, og de blev blændet af et stærkt lys. Inde i kisten lå en stor, smuk og skinnende krystal. Erik og dragen var meget glade, og de tog krystallen med sig hjem. De vidste, at de aldrig ville glemme deres eventyr sammen. Da de kom hjem til byen, fortalte Erik alle sine venner om den skjulte skat og den drage, han havde mødt. Alle blev meget overraskede og lidt spændte. De ville også gerne se dragen og høre mere om deres eventyr. Erik og dragen besluttede sig for at holde en stor fest for alle deres venner. De inviterede alle børnene i byen, og de sørgede for, at det blev en stor fest med god mad og musik og masser af forskellige lege. Alle havde det sjovt, og Erik og dragen blev meget hurtigt byens nye helte. Men det var ikke Erik og dragens sidste eventyr sammen. Der var så mange andre ting, de gerne ville opleve sammen. De drømte om at rejse ud i verden og udforske nye steder og også møde nogle nye venner. Og så en nat, hvor det var helt mørkt, sad dragen og Erik på taget og kiggede op på stjernerne. De besluttede, at de sammen ville tage afsted på deres næste eventyr. De ville prøve at flyve over havet sammen og finde en ø, de kunne udforske sammen. Måske ville de endda prøve at bygge en lille hytte der, så de kunne overnatte der. Dagen efter fløj de afsted, ud i den store, ukendte verden. De var fulde af håb og spænding og var sikre på, at de snart ville komme på deres næste spændende eventyr. Hvis du gerne vil vide, hvad deres næste spændende eventyr bliver, og du kunne lide den her historie, så husk at abonnere på kanalen og tryk på tommelfingerknappen. Så får du en besked hver gang der kommer en ny spændende historie.